Chris, første træning i Sønderjyske. Hvordan synes du selv, det forløb? Det var en stille og rolig træning, kan man sige. Der var lidt test og lidt løb, som det er kutume første dag, og så var der lidt spil. Så det var faktisk fint. Det var ligesom det skal være. Du kommer jo som forsvarende danmarksmester fra Aalborg. Det er rigtigt. Hvad har du sådan hele sæsonen? Hvad tænker du om det hele? Det bliver en spændende sæson, det her. Det bliver lidt anderledes, end hvad det var sidste år. Vi gik jo ind med en indstilling sidste år, om vi ville vinde det hele. Det ved jeg ikke, om de gør hernede. Min indstilling er, at vi skal vinde hver kamp. Så må vi jo se, hvor langt det bærer. Det er lidt den indstilling, jeg går ind med og regner med, at det skal nok blive en rigtig fin sæson. Du har spillet sammen med flere af vores spillere. Har det ligesom været med til at tage om, at de beslutninger skulle hedde Sønderjyske? Ja, selvfølgelig. Jeg kender de fleste drenge hernede, og det er nogle rigtig gode drenge. Og nogle skide flinke fyre og nogle sjove fyre. Så det hjælper også på det. Altså, der er ikke noget værre, end når man midt i december, det bliver en rigtig, rigtig hård periode, sådan med at det hele hænger lidt, og det mangler på lys, og jeg ved ikke hvad. Så er det altid godt med sådan en som Frederik Børn, der lige kan hive en op. Der står jo en masse træning på programmet, selvfølgelig nu her den kommende periode. Der står også nogle sociale aktiviteter. Hvordan glæder du dig til den periode? Jamen, det bliver hyggeligt. Det er altid sjovt at spore og så lidt ind på hinanden. Som sagt, så kender jeg jo de fleste hernede, men der er selvfølgelig lige nogle svenskere, som jeg ikke kender så godt. Og nu var jeg så heldig, at jeg spillede sammen med en svensker sidste år, og spore mig lidt ind på sproget, men det kan godt være, at det lige skal finjusteres lidt. Nu bor du jo i Aarhus, men jeg skal lige høre, har du lært at sige møgen? Det har jeg i hvert fald nu. Okay. Tak.